Nogle som har virket, nogle som var meget. Vi troede de virkede perfekt, og vi brugte meget lang tid på at udvikle dem, men så virkede de måske 1 ud af 10 gange. Og det er så der, hvor vi er endt i dag med den her version, som vi endelig kan tillade os at sige, at det er den færdige version til brug i biograferne. Ja, så det har egentlig været en proces, hvor vi har prøvet at lave noget, og så har vi fået en masse feedback, og så har vi rettet lidt til og prøvet igen. Så vi er rigtig glade for folks respons, og efter I har set filmen, så må vi meget gerne lige herude i indgangen, og så vil vi gerne lige snakke med jer, lige høre, hvordan I har oplevet det, og hvis der er nogen, der har nogle forslag til forbedringer og sådan noget, så vil vi rigtig gerne høre det. Men I er jo kommet for at bruge Subreader i dag, og det kan være, at vi lige skal snakke lidt om, hvordan man egentlig bruger det her i biografen. Tanken er, at vi vil gerne gøre det så simpelt som overhovedet muligt. Så hvis man er ordblind og kommer i biografen og gerne vil have læst underteksterne op, så har man så installeret Subreader på sin telefon hjemmefra. Og som nogle af jer måske lagde mærke til ude her ved indgangen her til biografen, der var der sådan nogle koder udenfor. Og der kan man så simpelthen bare bruge sin app til at scanne den. Det kan være, at jeg skal lige prøve at sætte min telefon til. Lige mens Anders sætter dem til, så kan jeg i hvert fald lige fortælle lidt om, hvad vi har været igennem de sidste år. Fordi det har jo været en lang proces. Og det har været, jeg vil sige primært for os, der har vi heldigvis været hovedsageligt opture. Vi har været rundt omkring i verden. Vi har været i Schweiz, og vi har været alle mulige steder henne med det her projekt. Og det var blandt andet, fordi vi vandt Danmarksmesterskabet i iværksætteri i sommers, som så kvalificerede os til Europamesterskabet. Hvor vi så i Lucerne i juli, tror jeg det var, der deltog vi dernede, hvor de bedste 37 hold fra 36 lande deltog. Og det var simpelthen de bedste ud af 270.000 deltagere, som har været igennem det her program i løbet af året. Og der var mig og Anders så heldige, at de synes vi var kloge nok til at vinde Europamesterskabet. Så vi kan også godt kalde os europamestre i entreprenørskab. Så det er lidt fedt. Okay, jeg vil lige hurtigt vise jer, hvordan man egentlig bruger appen. Ja, så kan I se den deroppe. Og til at starte med, nu kan I se, der er den her, der hedder tryk for at scanne. Og det er egentlig den, man trykker på, når man kommer ind i biografen. Så hvis jeg prøver at trykke på den, så kommer der sådan et kamera op her. Jeg ved ikke, hvor meget I kan se deroppe. Men så holder man egentlig bare den foran koden derude, og så skulle den gerne komme op med et lille flueben og sige, at nu er man forbundet. Og så kan man egentlig bare sætte sig ind i biografen og lægge telefonen i lommen. Og planen er så, at hvis man har et par af de her hovedtelefoner, som for eksempel hører med, når man køber en ny telefon, de her hvide nogen, så kan man sætte en i det ene øre, og så når man sidder og ser filmen, så kan man både høre lyden fra biografen, samtidig med, at man får oplæst underteksterne i det andet øre. Så det er planen med det. Lige nu der er det ikke for godt, hvis I slukker... nu kommer det ud. Men hvis I slukker skærmen her på, det bliver fikset i fremtiden. Der kommer en opdatering, og det er jo sådan noget, at vi hele tiden prøver at forbedre, så den bliver mere og mere finpudset. Men lige indtil videre, så vil jeg gerne bede jer om ikke lige at slukke skærmen, så stopper oplæsningen nemlig, og heller ikke gå ud af appen. Men hvis den kører, så kan I bare stikke den i lommen. Bare skrue helt ned for lysstyrken, og så lægge den i lommen, og så kan I egentlig bare sidde og lytte. Yes. Og så her til vores forpremiere sidste lørdags, der fik vi et spørgsmål om du har mulighed for at ændre stemmer, fordi det er jo sådan lidt, hvad man har af... hvad man bedst kan lide. Så det vil vi også gerne lige vise jer hurtigt. Det tager ikke ret lang tid.